Overvældende er ord, der ikke engang er dækkende om 7-3-kampen mellem Arsenal og Newcastle. En kamp, hvor Theo Walcott var den helt store oplevelse. Men trods det vanvittige resultat, var det en ganske normal første halvleg, tilskuerne var vidne til. Arsenal tager føringen efter godt 20 minutter. Podolski sender Walcott afsted, og han har, som de fleste ved, fart i støvlerne. Og selvom han har Cazorla med inde på midten, vælger han selv at afslutte, og det er en god beslutning. Det er Newcastles venstre bak, Santon, der hænger, og det er der ganske enkelt ikke råd til, når Walcott spiller på det modsatte hold. Men Newcastle lader sig ikke slå ud af det. Dembaba får nemlig muligheden på et frispark fra en god position. Derfra kan han, med lidt held, sætte udligningen ind, og så er det måske på sin plads at takke de højere magter. Det er Jack Wilshere, der gør opgaven umulig for Szczęsny inde på stregen. Anden halvleg er kun få minutter gammel, da Arsenal igen kommer foran. Denne gang er det Oxlade-Chamberlain, der klapper til bolden. Stor tilfredshed hos den unge spiller, der scorer sit første Premier League-mål i denne sæson. For anden gang i kampen lukker Arsenal Newcastle ind i varmen igen. I bagerste stolpe står en helt umarkeret Marot, der udligner med sin første scoring for Newcastle, siden skiftede fra Rennes for 1,5 år siden. Men det kan være lige meget med udligninger, hvis man er åben bagud. Og Jack Wilshere får lov at spacere gennem Newcastles forsvar og lægge den ind over. Og så står Podolski til. Arsenal er der også gavmilde i de bagerste rækker. Derfor kan Dembaba bringe balance i regnskabet for 3. gang i kampen. Kort efter kommer Arsenal så foran for 4. gang i kampen. Kieran Gibbs finder Walcott, der har pinligt god tid til at afslutte, og varsler starten på Newcastles kollaps. Theo Walcott vil åbenbart også gerne noteres for en assist. Derfor smækker han bolden ind i panden på Giroud, der scorer efter at være på banen i cirka 10 minutter. Og bare 2,5 minutter senere er franskmanden som ind på pletten igen. Theo Walcotts dribletur bliver stoppet, men så tager Giroud bare over og banker bolden ind bag sin krulle, der må være godt træt af at hente bolden i eget net på dette tidspunkt. Men han får lov at gøre det endnu en gang, efter at Walcott ene mand piller Newcastles forsvar fuldstændig fra hinanden. Walcott fuldender dermed sit hattrick i den vanvittige 7-3 sejr. Han ligger i øjeblikket i kontraktforhandlinger med Arsenal.